jeg har spillet for lang tid siden sådan et det der zombie, lidt ligesom i zombie bare... Okay, James, start, James. Gå ind. Ja, nice. Rock Queen server på den måde. Person... Together Party, ja, man kan være 8, det skal vi jo spille. Ja, jeg har spillet det her før, det er fucking... Det er shit. Hvad er det? Play, eller hvad? Nå, det der. Nej, Hvad hedder Jamie server? Åh, der er John. Og join ham. Jeg skal lige installere. Nej. Okay, Hvem fuck er det der? Hvad er det, man skal? Det får du se. James, du skal fjerne folk, som ikke er... Join James. Du smider mod James. Du smider mig ud. Du smider mig ud, tror jeg. Så mangler vi mangler Philip, og vi mangler... Ja, det er... Yes, Philip. David Seville. Nej. Det var ikke sødt, det der, Simon. Det var ikke det, synes jeg. Det kunne være... Kan man kun være 4? Du er inde. Nej, du kan godt være flere. Nej, det er Philip derinde. Det er mig. Jamen, jeg har også... Nej, Andreas kom ind. Bro, kan du ikke komme ind, Sune? Er du ikke inde på vores server? Det ved jeg ikke. Jeg er inde på spillet. Du skal lige trykke på... Nej, du skal trykke, du skal join serveren, du skal trykke på, du skal finde serveren. James 027. Hvor det burde være sådan, det burde være James 5. James 5, så vil være James. Det vil give mest mening, James 5. Hallo, James 0278. Ja. Jeg trykker join. I spillet, din spade. Ikke uden for... Det gør jeg også, din mongolos. Del skærm. Så jeg se det. Er vi enige med det der, Nico? Ja, det er faktisk nok. Lige for helvede. Nu er du endnu ud. Hvad fanden? Så. Ej, det er forkert. Jeg er inde med James. Jeg er det er også. LeBron James. Ja, så er vi der. Ja, så. Ind for helvede. Hvorfor har Phil... Wallet. Level 1. Vi spiller ned og prøver. James, du har bare film, og du har bare sluk for det musik, der er baggrund. Vi skal bruge det her. Godt. Er du i gang med record, for vi har brug for det her. Du skal slukke den boks. Shit. Jeg er grøn. Jeg ved, mand. I ligesom i virkeligheden er jeg ved. Er det ikke engang løgn? Nå, det er true. Nej. Hvis en af os dør, så dør vi alle sammen. Flyt dig, Andres. Ej, det bliver godt der. Det bliver rigtig godt. En eller anden skubber mig ned i et hul. Du er et fucking hul. Flyt dig nu! Jeg er Simon. Jeg kan ikke engang gå, jeg kan ikke engang slippe væk, jeg kan ikke engang... For jeg får Claus. Tag, hvor du er! Seriøst, en eller anden hængt Simon. Det skal nok ske. Okay, nu skal vi... Nej, skub! Okay, vi tager det stille og roligt. Jamie, du... Jeg får det. Go, gadget. Fuck det her. Stop. Jeg kommer, vent. Fuck dig, hvor kommer mig? I skubbede mig. Vi skal tage det stille og roligt. En af gang. James, stop den. Du fucking tager du er, Tim. Det er sådan en kaotisk video, jeg havde det. Det er godt. James! Nej, Tommy. Ja, nu står mig og Sune og kysser i bag. Nej, stop. Okay, prøv. Nu skal vi lige arbejde sammen her. Kig på jeres egen skærm, okay? Kom. Steven, du går først. Jeg stoler ikke på dig. Det var en god idé, jeg skulle gå først. Nej! Fuck! Nej, Steven! Det er hver gang. Ja, hvorfor kan jeg ikke væk med sin kigge ham? For helvede, Sune. Roligt! Nej, det gik så godt. Thomas. Thomas var bare I'm in this. I'm ending this. I'm ending this. Nej!
Gud, det er level 1. Hvor er det level 1? Vi kommer aldrig længere, jo. Altså, vi kommer aldrig længere. Ja, vi skipper, ikke? Nej, de koster Robux, og du ved, James har kun 10 Robux til drip, så det er sådan... Simon! Tjek mig! Kommer vi ud igennem det første level? Kommer vi ud igennem det her level? Nej, det gør vi ikke. Hvis jeg har spillet det her igennem, jeg ved, hvor svært det er. Men sådan, bare med 3 mennesker er det sygt. Vælg den. Der er nu, James. Nej, stop! Vi mangler nogen. Nej, stop! Hvor helvede. Nej. Simon! James, din fucking hund! Jeg står stille! James, det var bare, du gik ned på det grå, for helvede. Vi var alle sammen lige kommet over. Ja, hold kæft, man. Det er once in a lifetime. Hvis du starter med at gå derover. Okay, jeg fortæller lige, hvad fuck der skete med James. For helvede! Sune. Jamie, du skubber mig ned. James er forrest. Ja, men det var han ikke før, vel? Jo. Accepter. Ja, accepter. Nej. Det der skete før, ikke også, James? Det var kraftigt godt lige hvis der er det der lille stykke også, du bare hop. Ja. Jeg synes, det er fucking tøj eller sådan. Hej Thomas. Hej. Nej. Philip! Nej. Philip, vi har lige konstateret, at der var et lille stykke. Men okay, Philip han er farveblind, han kan ikke gå for. Ja, jeg kan ikke se forskel. Du kan ikke se forskel på blå og grå. Jo, jeg kan. Nej, Thomas! Nej, det var dig! Det var James! Du stod området. Jeg hader det her fucking musik. Ja, nej, jeg var klar for det der. Godt der. Det her musik, det gør det kun bedre. Nej! Okay, vi skal have mellemrum. Vi skal have mellemrum til det. Ned, og så nu tager vi det alle lige en pause dernede. Ja, og så en af gangen. Okay, nej, ja. Så en af gangen. Væk. Kom. Oj, shit! Philip. Philip, det er grå stykke. Yes! Kom. Ja! Hold kæft, en sejr. Simon! Ja. En eller kigger om. Ej, hvor er du tavlig. Philip, møs. Shit, I'm stuck. Ja, I'm stuck der, bro. I'm stuck. Må jeg ikke ryge ned, eller hvad? Skal dør? Fuck. I'm better. I'm stronger. Nej. Tak, Andreas. Nej! Nu skal vi ikke dø længere, altså det er det eneste, jeg tænker på. Hvor mange forsøg tog der lige kom før den første level? Vi snakker ikke om det. Shit. Ja, jeg er færdig. For det ender med en eller anden går op og går over ved det sorte, altså. Jeg går lige op, så skal du. Det gør det bare bedre med Simons skrig. Og vi kan bare ikke gøre noget for at stoppe ham. Simon, Prøv, vi hopper sammen. Philip skubbe Simon ned. Vi kan bare ikke gøre noget for at stoppe ham, det er fandme crazy. Ja, gør så. Ej, kom nu ud. Forstår du? Nej, det er det ødelægger kysseklubben, der. Ej, fuck, vi er dumme. Okay. Der er vores... Ja, det er smatten. Ja, siger jeg hopper ned. Ja, det var fandme godt, det der. We are the weak link. Wow. Ja, Philip, et svagt led i kæden kan jo bryde et helt dynasti. Dynasti lige frem. Ja, og jeg siger dig, Philip, hvis den er så, at du er det svage led. Philip er altid den svage. Ja, Richard er jo stærkere end Philip. For helvede! Andreas! Jeg tror ikke, han har været der hoppe det der. Hvor er vi i Frankrigs fag? Andreas og Philip i Frankrigs fag? Hvad? I Frankrigs fag, vi gik sådan ved siden af ved Frankrigs fag. Frankrigs flag, det hører jeg, eller fanden? Frankrigs flag, det var fordi vi gik ved siden af sådan... Ja. Jamen, og hvis mig og hvad fanden der er råd nu, og Grøn går sammen, så er vi sgu da Indien eller sådan noget.
Nej, det var ikke helt de rigtige farver. Simon! Bror, altså... Simon, jeg tilkalder Jehovas vidner på dig. Jeg ligger den. Nej! Ja! Den er død. Jeg har betaget dig. Jeg hoppede op på hendes hoved, der hoppede. Så det var sgu da lidt. Er det mere mig Simon, vi gjorde? One, two... Ja, hvis vi... 1, 2... Buckle my shoe. Det står bare ikke gået overgang. James, I står bare ikke gået overgang endnu, det var sjovt. Det er okay, James. Det ved Jamie. Ja, er det hårdt liv. Jeg er hårdt i... Nej. Ja, jeg er hård. Jeg er hård igennem livet. Jeg er hård. Jamen, det er sådan, du ved... Det går, du har matematikaflevering, men du ved, din dingeling er sådan, du ved, halv stiv, like, det er bare ret banger. Nej, fuck! Nej, James! Kom nu. Det er til tur. Okay, nu stopper vi en af gang, fordi så sker det der med, at vi hopper på hovederne af hinanden. Jeg kan sgu da ikke se noget, når jeg er så langt væk. Simon. Nej, lad os gå væk. Jeg kan godt tage det igen, det magter ikke, det der. Fuck. Okay, så Philip er gået ned, så kan vi godt se, hvor... Pis! Ja. Angle break. Simon, du er langsom. Sig, de tager... Hvor lang tid tog det os? Hvor lang tid har lige taget at komme igennem det der? Level 1! Ja. Nej. Jeg føler mig som en hund i kort snor. Der er nogen, der skal ned. Det må være. Jeg er nede. Det med om den ane Tak. Men den der the fat kid in the airport with a 400-pound mom went to the food court. Okay, vi skal have to om på pinden. Altså, James, nu går lige fysik i den. Altså, det der, det kommer aldrig til at holde, hvis James hopper ned. Nej. Altså, nu går lige fysik i den. For helvede, idioter. Hop nu af. Simon, jeg troede, du havde fysik. Så er du måske teamwork her. Vi kan ikke bare sådan hoppe for os selv. Ja. Okay, prøv, vi skal lige finde ud af rækkefølgen. Ja. For det tog midterste, der skal i, og Simon skal ikke ned i. Gå nu. Nej, stop. Du træk tilbage. Oh my god. Og James, de skal blive op. Mig og Thomas skal ned. Fysik. Okay. Vi skal nok tage de første coins her. Ja. Kom. Ja, okay, op i række. Okay, kom. Okay. Hold the line. Jeg skal ned. Thomas skal ned. Ikke så langt ned. Jeg skal ikke ned. Jeg skal ikke så langt ned. For helvede. Det er med, jeg bliver ved med at hænge hernede. Vi får ikke mig op. Nej. Nej. Vi skal lige have de her coins herop. Godt, Andreas. Fuck. Okay, nej, det er bare en, der skal ned. ned. Og det er ikke James. Det er de to midterste, der skal ned. Det er enten mig eller Thomas, der skal ned. Det er Philip. Det er Philip eller mig. Okay. Philip, ned med dig. Vi skal have den der coin. Helvede. Op. Vi skal over på den anden side. Op. Kom nu, træk. Træk. Ja. Okay. Jeg går ned. Kom, det skal jeg være sammen her. Rolig. Stop. Sim. Okay, vi går bare hen. Nej, vi kan godt... Kom. Jeg kan godt komme op igen. Jeg kan ikke. Jeg er nødt til at være her. Næste. Videre, væk for helvede. Vi kommer ikke længere ned end det der. Okay, måske gør vi. Ja, vi skal længere frem. Nej. Okay, Ja, kom. Jeg har det, kom. Nej. Du er oppe på møde. Nej. Stop. Okay, får vi tæt på. Simon, din taber. Kom til de her fucking gold coins. Nej. Simon, han har søgt en pestilens for menneskeheden. Ja, han prøver at komme ned igen, den taber.
Ej, den er faktisk... Simon, det skal være mig, eller Philip. Det er fysik. Jeg troede, du havde fysik på B-niveau. Det har jeg også. Ja, jeg har på A, så lyt til mig. Og nu er vi her igen, Simon. Ja, det er lige meget, det er lige meget. Det er godt. Tilbage. For de der coins. Kom nu. Ja, gå for helvede. Så lad mig... Nej, hvem går ned? Det der skubber! Jeg gætter på, det en, der sidder fast i snoren. Jeg kan sgu ikke helt regne det ud, dog. Ej, James. Helvede, gutter. Hold nu kæft. Så kom nu gående ned i en fucking lige række i det mindste. Nej, Simon. Så, jeg går ned. Okay. James. Pas nu på. Kan du ikke fyre jer? Det er jo kraftet med mere ligegyldigt end pentalenser. Okay, Simon, hvis du prøver at komme over på den anden side. Okay, James, hvorfor er du dernede? Jamen, jeg tror legit, vi skal have Simon, han løber. Vi skal have 2 nede. Kom nu, vi skal længere frem. Vi skal ikke være de 2 midterste. Fuck. Det var ikke min vilje, der ikke bare kom over. Gå tilbage, gå bagud, James, gå bagud. Nej, det er fint der, det er ikke fint der. Nej, det er ikke fint. Kom nu, Det synes også bare mærkeligt. Stå stille, alle stå sammen, så vi finder ud af, hvad rækkefølgen er. Okay, James kan gå ned, og Andreas går ned. Nej, Simon, du løber vi, og så hopper vi rigtig hårdt. Okay, jeg kan hoppe over den her gang. Ja. Så Andreas skal ned. James. Okay, vi skal også have coinsen ovenpå. Fuck dem. Nu tager vi bagefter, vi kan altid få dem derop. Ja, vi skal roligt med det hop, roligt med hop. Okay, roligt. Nej, Simon. Jeg kan lige til James i stedet. Okay, og så op. Yes. Nej. Tilbage. Ja, godt. Nej, Simon, du nej, det er simpelthen lort der. Okay, måske skal vi også lige have coins i starten. Det er bare lidt svært at hoppe, når der er en eller anden, der åbenbart hiver mig ned igen. Nej. Nej, det er værd der. Sådan der, godt. Så, James ned. Simon over på den anden side. Du kan hoppe om på mig. Hop om på mig, så har du lidt længere højde. Okay, glem alt, det er ikke som fysik. Lad mig hoppe. Philip, Simon er altså ikke en basketball person, han kan ikke det her. Ej. Jeg bliver skubbet over, Lad mig komme over for helvede. Okay, stille. Ja, længere frem, Simon. Længere frem. Tag coinsene. Det tager vi senere. Okay. Så. Nej. Og hvem gik ned der? Helvede. Coinsene oveni kan vi tage senere. Okay, nu har vi alle coinsene derovre. Så kom vi nogen hernede, Stop. Okay, stille og roligt. Simon og Jamie tager coinsene der. Ja, godt. Ja. Og så hopper jeg over. Så hopper du over. James ned med dig. Jeg hopper over. Du skal lige... Nej, vi har kun James ned. Glem det med at 2, bare kun James. Okay. Jamen, så skal jeg stå om på Simon, jeg tror han ned. Jamen, det skal du så. Det er vi så nødt til. Nej. Glem at jeg se. Ja. Kom nu. Ja. Nej. Nej, vi skal ikke. Okay, vi skal op igen. Nej, I skal ikke ned. Simon! Jeg er op. Nej! Stop. Hvor stoppede du mig? Jeg bliver hængt! Hvad skal der med Philip? Få en zoom ind på, hvad fuck der skal med Philip. Ja, jeg har det hårdt, okay? Nej. Hvorfor er I på vej derned? Hvem er på vej derned? I'm taking us down, James. Ja, godt. Nej! Ja, Nej! For helvede! Jeg kan godt være, jeg stiller mig op på Philips hoved her, det her jeg... Nej, Sune, den vej, jeg skal hoppe... Nå, okay. Okay. Ingen hopper ned, vent, ingen hopper ned, vi får dem her ovenpå først, okay, nu prøver vi noget helt lidt. Så, okay, kom Andreas, kom. Stop for helvede. Nej, James, du hopper ikke ned, Du hopper over.
Vi skal lige trække lige en anden vej, gutter. Okay, godt så. James hopper over. Kom alle sammen, gå tæt på hinanden, så han har noget lignende. Så, og så kan han hoppe ned. Nå, vi går alle sammen bare over. Vi tager den anden vej fra. Nu, vi tager den fandme Okay, den anden vej fra. James, hop ned. Over Tager lige alle coins. Okay, slap af. Okay. Rolig, nu får du alle sammen fuldkommen over. Så, James, du går ned. Og så giver jeg mig plads. Nu giver jeg mig plads. En masse plads. Jamen, han kan ikke nå dem. Jo, hvis han hopper. Ja, men husk at han hovedet stå på, Sim, så du kan trække ham op. Den vej, pas på. Du skal kunne hoppe op på Philips hoved. Ja, bevæg jer for helvede. Det skal fremad det her. Okay, vi skal til fremad. Ja. Så, pas på. Hop, Simon, hop. Op på mit hoved, og så bounce han, og så op på mit hoved for at holde stram. Okay, fremad. Okay, nu skal vi gå. Op. Okay, nu går vi sammen, Gå, nej, for James op. Kom. Ja. Nej, James, hvor er du på vej hen? Hold kæft. Nej. Jeg var lige for jeres info sige, at jeg har en puls på 98 lige nu. Det her var 2 ud af 7, vi har været igennem nu. Ja, på første bane. På første verden. Ja, hvad første verden, jeg så mig. Simon, kom op. Det er hardcore parkour. Hardcore. Altså, jeg synes... Simon! Nej, Simon, din... Nå, du er pisseland. Simon. Nej, han er pisseland. For helvede, hop nu. Jeg gider ikke mere at sige op. Ja, jeg tænker også, at jeg kunne få et nyt job i det her. Ej. Jeg tog en first try, men Simon har fucket mig op. Jeg kan ikke se noget. Mig og Tom skal ikke se noget. Nej. Okay, Thomas, vi YOLO'er den. Vi YOLO'er den. Jeg kan ikke YOLO noget, jeg kan se. Ja, du kan se din pil, så kan du sådan sige cirka. Simon, gå ud og hæng dig selv seriøst. Jeg skal nok sponsorere et ræb. Ja, det er sjovt, men... Nej, det er ikke. Du er også bare en pestilens lige nu. Han er en pestilens. Han er... Simon, du er ikke nogen team guy. Nej, han er Nej, fucking... du er en fall guy, Simon. Du er en... Andreas! Nej! Lad ham blive nede. Lad ham blive dernede. Så bliver jeg aldrig færdig, jo. Når vi kommer op. Hop op på mit hoved. Kan du hoppe op på dit hoved? Philip, kom. Så går jeg ind og pisser. Det kan tage nok et stykke tid, her. Nå, nok. Okay, vi skal lige... Okay, hvordan kommer du over? Skal jeg bare hoppe derover? James, gå væk! Ja, Andreas, han er deroppe. Okay, op! James, hop. Var det Tune, mener jeg? Dem, der farver, det ligner rigtig meget hinanden. Hvorfor spiller vi der der er farveblind? Hold din kæft. Det er ikke noget med farverne at gøre, det er noget med sådan skill level at gøre. Jamen, når Philip han ikke kan se forskel på, om det er mig eller Jamie. Nej, du er grå. Jamen, det hele er jo godt for ham, ikke? Nej, what the fuck? Jeg troede, du så ligesom mit bedstemor fjernsyn, bro. Nej. Der forsvandt Jamie også. Okay. Philip. Kom, gør det. Jamen, jeg kan sgu da ikke se op. Det kan de andre sgu da heller ikke. Oh shit, der er meget... Okay, den er lort. Jeg kan ikke gå. Hvorfor kan jeg ikke gå? Hvem kom der? Det var mig. Hvem gik? Hej, Markus. Hej, Markus. Jeg kan ikke gå hop. Jeg kan ikke gå. Jeg trykker på det forkerte knap, og det er derfor. Jeg fandt ud af det hele. Hvad fanden er det der? Nej! Det er hårdt. Okay, jeg må nødt til, jeg kan ikke gøre noget lige nu. Jo. Hvorfor ikke? Fordi jeg kunne Okay, ikke... Jeg er en. Hvor fuck er jeg henne? Du er hvid! Nej, jeg kan ikke se mig selv overhovedet. Du står... hvis du kan se Andreas... Nå, okay, nu begynder jeg at... Jamen, det er fordi Philip er så long gone, bro. Og så bare løb Thomas. Ja. Fedt, jeg er inde. Det var sgu da vildt, jeg gør det næsten blindt. Hvad fuck laver jeg hernede? Hvad laver James dernede? Hvad laver vi alle sammen? Jamie, han er lige kommet hele vejen op næsten.
Vi er i gang med at spille en af de værste Roblox-spil at spille sammen. Vi skal lige gå ned igen. Eller... Jeg kan ikke se, hvor vi skal hen. Jeg kommer lige om 2 sekunder. Altså, hvorfor falder du ned? Det var dumt. Jeg tror, han gik ned, så de faktisk tror jeg også. Men Lars. det havde du tydeligvis ikke. Nej, Jeg tror decideret, at det ville være nemmere at komme op, hvis man sådan bare lader dem ikke kunne se. Altså, Hvorfor går du ned igen, Tim? For han kan se noget, for helvede. Jamen, det er jo den øverste, der gælder for det. Nej, han kan godt se noget nu. Kan han? Ja, det er James. Er det James? James. Seriøst, fucking lort, James. Hold den inde, den der James, hop spacebar. nu for helvede. Hold den inde. Hvorfor skal du støtte? What the? Okay, det der. Den der. Hvor I begge to lort. Andreas, du skal bare lige hoppe til højre, og så er der døren lige op. Ja, bare hold til højre, hold til højre. Så kan ikke se noget. James, for helvede. Kom nu for helvede. Shit. Jeg tror ikke, du er den eneste, der gør. James, vi er her hver dag. Kom nu for helvede, James. Vi kan lande nu lige nu. Bro, det er ikke den måde, jeg mener på, men sure. Ej, Markus, hold mig. Eller for hvor mange. Forbs! For Forbs Så. Jamie, du får mig til at græde næsten. Hvor lort du er. Jamen, det er faktisk, jeg er faktisk lidt med Markus her. Hvorfor kan I se så langt ud? Altså, jeg er bare glad for at være færdig. Meget. Fuck. Jamie når jo ikke at blive færdig. Fuck. He-Man. Han har kun gjort det én gang. Du har gjort det været 25 gange. Lad os lige se. Nej, jeg kunne nok gætte mig frem til det dig. Nej, Sim han har været en pestilens. Han fortjener det. Jeg var træt om på, mens de hoppede, og så de faldt ned bagefter. Ja, det behøver du ikke engang gøre ved James. Han falder bare ned. Ja, true. Hvorfor hopper du også Min pointe står. Du skal gå til venstre og hoppe sammen. Kan du ikke? Nej. Gå så James! Lige spillet! Gå ud og spillet, James! Jamie. Kan I se den her store røde knap derude, den der hedder skip level? Den koster fucking... Den koster 20. Ja, prøv lige at klikke på den hvide knap, Simon. Nej, jeg gider ikke. Hvorfor ikke? Man kan ikke engang skrive lort. Hvad fuck? Her. Kan jeg skrive taber? Jamie, jeg ser dig bare gå ud over. Det kan man godt, man skal godt skrive taber. Fedt. Din Det er sandt dog. mongol. Du er boldmongol. Simon, sidder du lidt fast? Nej, jeg venter på James. Men kan du godt se det næste hop? Og det er det næste hop igen. Nej, ikke dig, Sim. Nej. Fordi så kunne du blive færdig. Den anden vej! Det er flere vej. Jeg kan ikke engang se så langt ned er du. For helvede. James, du er ikke engang... Det er det første stykke! James, jeg gjorde det der stykke i blinde. Game. Altså, go back on the recording, James, så kan du se mig gøre hele parkour-shitet i blind. Det ene øje, og kan kun se halvdelen på det andet. Ja, og Philip er farveblind, så det er fandme hårdt for ham, altså. Det hele er jo farvet. Han kunne se baggrunden. Ja, jeg kunne se baggrunden. Jamie, hvor er du lort! Tænk over, han faldt ikke hele vejen ned den her gang. Nej, men... Altså, den her gang. Det er fandme en achievement, det er noget, det er en prefix. Det er noget, der skal ske. Så bare løb. Hvor lang tid har I brugt på den her ene her? Nej, det er faktisk ikke den, der var sværere. Det var nummer 1, og den var faktisk slem, og det var nem. Nej, det var nemt nok. Det var bare Sim, der var en pestilens, og vi andre blev lort. Jamie, jeg var lige...
James! Rolig med det fucking spacebar! Jamie. Fald ned, James. Ikke på den måde, ikke på den måde. Nej, hvorfor går du Hvad ned? laver du? Du går nedad. Han går ned. Han prøver bare den anden vej, jo. Han prøver bare den anden vej. Han vinder omvendt. Og så til højre, og så er du op. Du skal bare gå til højre. Bare hold den til højre. Hold den til højre. Hold den til højre. Steven, gå nu ind. Steven. Jeg vil se Jamie fejle så meget. Ja, nej! Rolig, James, rolig. Nej, Rolig, Steven, gå nu op. rolig. Ej, James, nej, Simon, jeg fucking kigger dig. Steven, jeg sværger ved, at du falder hele vejen ned. Nej, gå nu ind, for helvede. Det var en der Altså, jeg kan se mit blodsukker, det er jo... Nej, mit blodtryk er lige... Blodsukker. Mit blodtryk er lige blevet stiget med 20. Kan I se de grå klodser? Lad være med at ramme dem. Det var så nemt. Vi har tid, der er tid på. Go, gadget. Nu, Markus. Nej, det er jo forfærdeligt, jeg kan ikke finde ud af et simpelt hop. Det er fordi, vi skal gå alle sammen... Oh my god. Amen. Gud fader! Min Jesus. Okay, stop. Nej, der er tid på. Jeg har ikke tid til at stoppe. Hold nu for helvede. Folk de går op og hopper på hinanden, så de rammer overdelen. Der er masser af plads heroppe. Der er Okay, masser af jeg plads heroppe. siger mig ikke på den sidste. Jeg så dig. Nej! Det er den mest simple lort. Kom nu der sammen. Simon! Det er Stevens skyld. Ikke hver gang, okay? Ikke hver gang. Okay. Det er mange gange, det er mange gange. Jeg kigger på Steven, hvad fanden han laver. Det er ikke Kig for jeres egen. Det er ikke engang Steven. Hvem er det så? Posten? Hvem var det der, Markus? Hvem var det? Det var toppen. Nej, det var James. Det var Det toppen. var James. Det var en i toppen. Det var James. Så nu står jeg tilbage her. Jeg gider simpelthen ikke. Thomas, du har... Okay, jeg siger jo, hvis de klarer det, så må det være Thomas. Nej, for... Hvordan kan I ikke finde ud af at hoppe? Ej, hvor Det var Ej, ikke hvad mig. sker der dernede? Det var ikke mig, det var dig, Philip. Ja, det var mig. I er fucking dårlige. Det var ikke mig. Jeg når ikke engang synes at bevæge mig. Det var James, det der. Andreas. Det var fucking James. På min skærm var jeg over. Ja. Thomas. Tak. Hold kæft. Det tog hvor mange forsøg på Og at vi har lave styr på det den her, her. det er den her. Det der var færdigt. Det var lige til brækst over. For helvede. For helvede. Jeg har misforstået. For helvede, jeg har misforstået noget. Så en af gangen. Vi har været over det her 1000 gange. Der er en sort klods imellem. Hop her. Simon! Jeg hopper op i... Jeg gider ikke mere at hoppe op. Fuck. Simon, kan du ikke kigge Simon? Altså, det er jo Simon, der er problemet hver fucking gang. Nej, det er... Nej, der er noget med hoppet, at James skulle give op. James, nu stopper du. Så. Jeg gider ikke mere. Men det var Simon, han Hvor blokkede mange kan vejen. overhovedet være med i det der? Du hoppede, så jeg har kommet op. En af fucking gang Simon, det er ikke noget idiot. Der sker ikke noget, og hvorfor lå I Steven stå forrest? Det er fordi Simon, han er sådan en James. stor, fed fucking gut, at James glemmer at hoppe. Nej! Det er Thomas! Simon! Hvor er I dumme? Hvordan er nogen af jer på klogeskolen alligevel fejler det her lort? Nej, det er fordi Simon ikke kan fucking regne noget ud. Nej, det hedder stop. Progress. I gjorde det Kæft, faktisk. det var egentlig hurtigt dog, skal vi tænke på. Ja. Jeg kan vise jer, hvordan det er fucking... Nej, jeg gider ikke mere. Det er så kedeligt. Ja, det synes jeg, det er fint. Ja, James, sluk den video. Det er videoen, altså.
Ja. Ud med det. Ja, han er edit, Jamie. Han er edit.